3. Ja, 3. Og fremgang. Ja, 4 til det, ikke? Jo. Steneri. 4. 4. Har vi stenmark? Der er stenmark. Nej, vi har lavet meget. Ja, det er jo 6 timer. Nej. Jeg spørger, skal holde på 2 så lige. Ja. Jeg skriver på næste gang mål. Fejre. Og så kommer vi og bestille chips. 80. gang jubilæum.